Nå, vi skal prøve at se, om vi kan få bakket med det her vogntog her. Og egentlig så er det jo noget, alle frygter og tænker, det er godt nok bøvle. Men egentlig er det slet ikke så slemt. Så principperne i hvert fald, så er det sådan noget andet, der får det arbejdet ind i kroppen. Så vi starter simpelthen fra enden af. Piller påhængsvognen af. Kører den væk. Og så koncentrerer vi os om lastbilen til at starte med. Når man kører med en lastbil, hvis I vil have den til at dreje til højre, så drejer I til højre på rattet, og så kører den til højre. Det er sådan set smart. Hvis I bakker med en lastbil, og hjulene står i livestilling, så bakker den lige tilbage. Hvis I drejer på rattet til højre, så drejer den til højre. Så simpelt er det. Så hvis jeg vil styre til højre, så drejer jeg til højre, og hvis jeg vil styre til venstre, så drejer jeg til venstre. Hvis vi så prøver at kigge ned på påhængsvognen, så er princippet det samme. Påhængsvognen styrer jo på de forreste aksler. Og det vil sige, hvis jeg vil have påhængsvognen til at køre lige tilbage, så holder jeg min forhjul i ligeudstilling. Hvis jeg vil have påhængsvognen til at køre til højre, så styrer jeg påhængsvognens forhjul til højre. Og hvis jeg vil have påhængsvognens forhjul til at køre til, eller hvis jeg vil have den til at køre til venstre, så styrer forhjulene til venstre. Så i bund og grund, når det er, man bakker med en påhængsvogn, så skal man egentlig forestille sig, at man sidder heroppe på toppen af påhængsvognen med et rat, der går ned til forhjulene. Så når jeg vil bakke og køre til højre, så drejer jeg forhjulene til højre. Så kører den til højre, og hvis jeg vil til venstre, så drejer jeg forhjulene til venstre, altså drejer rattet til venstre, så drejer jeg min forhjul til venstre. Jo mere jeg drejer på rattet, jo hurtigere styrer den. Så hvis jeg drejer meget på rattet, så vil påhængsvognen hurtigt styre over til den ene side. Hvis jeg drejer meget på rattet til den anden side, så vil rattet, eller den hurtigt køre over til den anden side. Humlen er at styre så lidt som muligt, sådan så man hele tiden kan nå at følge med, hvad er det egentlig, der sker. Og hvis jeg vil have den til at bakke lige tilbage, så prøv at lægge mærke til, jeg kører og slinger lidt frem og tilbage, og det bliver jeg nødt til, fordi jeg skubber jo med min lastbil ned i det her lille hul her. Og jeg kan ikke bare skubbe til den, uden at gøre noget på rattet. Fordi hvis jeg gør det, lige pludselig vil den køre til den ene eller den anden side. Det gør den allerede der. Så begynder den at dreje, selvom jeg skubber lige på rattet. Så, i bund og grund, så skal man egentlig bare tænke på, at når jeg vil have påhængsvognen til at køre til højre, så drejer jeg til højre. Og når jeg vil have den til venstre, drejer jeg til venstre. Problemet er, at vi sidder ikke her. Vi sidder oppe i lastbilen. Og det er sådan set meget smart. Men vi skal sådan glemme alt om lastbilen, ud over, at den har kun to funktioner. Et, vi sidder i tørvejr herinde. Og to, påhængsvognen er ret tung at skubbe. Så det er det eneste, vi bruger lastbilen til. Så glem alt om lastbilen. Når vi gerne vil have påhængsvognen til at styre lige tilbage, så bliver vi nødt til at slingre lidt hele tiden. Forestil jer, hvis I i spejlet kan se siden på påhængsvognen, altså spejlet heroppe fra lastbilen, i venstre side. Hvis I kan se siden af påhængsvognen i venstre side, sådan der, så må påhængsvognen være på vej over til venstre. Hvis I så kan se påhængsvognens front, så er den på vej den modsatte vej. Hvis jeg prøver at dreje på lastbilen, så prøver jeg at mærke til hjulene dernede. Og jo større jeg kan se fronten, jo mere kan jeg styre den. Men hvis jeg kun kan se siden, så er påhængsvognen på vej over til venstre. Forestil jer, som jeg har skrevet, at siden af påhængsvognen, det er en flok gæster. I vil gerne have gæster, og vi gerne have dem indenfor.
For at få dem indenfor, så bliver vi jo nødt til at åbne døren til dem. Døren, det er altså fronten af påhængsvognen. Gæsterne er siden af påhængsvognen. Hvis jeg holder rimelig lige og kigger i mit spejl, så kan jeg se en lille smule af siden af påhængsvognen hernede. Det vil sige, at der er et par gæster, jeg gerne vil have ind. Påhængsvognen er på vej til venstre. Det skal den ikke blive ved med, for jeg vil gerne køre lige tilbage. Altså bliver jeg nødt til at dreje til højre. Og hvis jeg drejer til højre, styrer min påhængsvogns forhjul til højre, så kan jeg se noget af fronten af påhængsvognen. Hvis jeg kan se fronten af påhængsvognen i mit venstre spejl, så er påhængsvognen på vej til højre. Det er jo sådan set fint nok, fordi nu får jeg styret min forhjul. Så i bund og grund, hvis der er gæster i det spejl herovre, så skal jeg også åbne en dør. Og åbne døren, hvis den er på vej til venstre, så drejer I til højre, så åbner I en dør. Pas på ikke at åbne for meget, fordi vi skal ikke styre den ret meget. Og på et eller andet tidspunkt, så forsvinder i spejlet siden af påhængsvognen, så kan vi ikke se det mere. Når jeg ikke kan se siden mere, så er der ikke flere gæster. Så kan jeg lige så godt lukke døren, sådan så det ikke trækker for meget. Så nu kører jeg til venstre på mit rat, fordi nu har jeg sat den til at styre til højre. Sådan. Nu kan jeg ikke se mere herover. Så kigger jeg over i det andet spejl, altså i højre spejl. Og så har jeg i princippet det samme herover. Jeg kan se siden. Og jeg kan se lidt af fronten, så der er gæster. Døren er åben til dem. Jo mindre jeg åbner døren, jo langsommere styrer den. Og når jeg ikke kan se front eller siden mere, så kører jeg ud og lukker af. Så samme side, samme front i samme spejl.